må have med os en pianist her. Ulla, jeg ser Ulla, jeg sidder her. Vi må have en pianist. Vi går ret på koret. Ja, Jesus er livet for mig. Lyset han er på mig. Alt jeg behøver, det har jeg her. Jesus er livet for mig. Og ikke om det. Ja, Jesus er livet for mig. Lyset han er på mig. Alt jeg sidste verset der. Jeg tænker på det hver gang jeg sidder i et bryllup. Vi sidder og venter på at dørene skal smelle op og brua skal komme ind. Jeg husker for mange år siden jeg var forlover for en kammerat af mig. Satt ret på siden der fremme, og det er rart, når det begynder ligesom om den tiden, så var bryllupen altid klokken 4. 2 minutter på 4, så ligesom lader sig sådan en stillhed over forsamlingen. Og så i det klokken var 4, så satte orgelet i gang, og så smalt dørene op, og så kom hun ind der, sammen med far sin. Så satte jeg på siden, og så var det, jeg kunne næsten mærke, hvordan det røkket i hans, og sa han, har du sett noe så fint i ditt liv? Ja, og da tenker jeg på, den dagen vi skal møte han, vi venter at han skal komme, men han venter på at vi skal komme. Vi skal rykkes i skyer, opp i luften for å møte Herren, og så skal vi alltid være sammen med han. Vi må synge det verset om igjen. Snart er det glemt hva på jorden jeg var. Glemt er det.